eller kan du slikke fra morgenen? Jeg ved ikke engang, hvornår den bager åbnede i min by her. Det er også klokken 6. Så, men det kan man her. Man kan tage afsted 10 minutter i 6 om morgenen og gå i Netto og købe mælk og brød og smør og ost. Og så gå i bager. Det smager meget fint med det rødkål her. Det må jeg huske at få lavet. Det smager meget bedre end det her rødbede her. Ja, til sidst skal vi bare lave sådan en kvarters-video. Jo. Nej, videoen er allerede splittet. Nej, det er den her, jeg snakker om her. Jeg kunne man godt trække hen her. Man sidder og spiser her, kan man sagtens sidde og spise her jo. Men der er altså maks 120 kilo. Jeg vejer altså 122. Jeg vil ikke begynde at sætte mig i den, for det brækker, og jeg kan også slå mig. Jeg kan ikke få noget til klemme, og jeg kommer til skade på det. Når jeg vejer 115 kilo, så vil jeg godt. Eller 118, eller sådan noget lignende der. Så jeg ved ikke sådan lige, hvordan jeg skal indrette. Nu har jeg sat den her hen i hjørnet her. Og den her forestil mig kunne sidde, hvis man havde sådan et bord her, kunne der jo godt sidde en her også, måske. Yes, det kunne man, når jeg har det der større 5-personers telt. Det bliver ikke længere her, men det bliver bredere, det bliver 60 cm bredere. Yes, der kunne man have sådan en selvoppuslet madras, en i hver side. Og hvis man ikke bruger den, så kan man jo bare lægge den dobbelt. Hvis man, nu er jeg alene her. Så lægger man den bare dobbelt. Og så er der 60 cm bredt, og så er der i hvert fald plads til to stole. Ja, som sagt, teltet bliver ikke længere. Det er stadig 2,10 meter. Så... Men så ved jeg ikke, hvor man skal stille den her. Den kan så stå herhen. Eller det finder man sig ud af. Der kan måske også stå to stole. Der kan der godt stå sådan en lille stol her. Det kunne da godt. Yes, og så kunne jeg også købe en større, jeg tror jeg skal have den større, den her, når jeg alligevel har den her. Jeg skal finde ud af, hvor meget den her vejer her. Jeg tror ikke, man kan sidde den her til maks 30 kilo, men der er også en lignende her, sådan skammel, som også er et lille bord, som faktisk kan holde til 80 kilo. Det tror jeg også, jeg skal have købt i dag. Det er bare alt for tung, men der er andre mennesker, der vejer under 80. Yes, lad os spise færdigt her. Nej, men næste år skal jeg have testet det her til. Så må jeg køre til Charlottenlund Fort. Og så bagerne af det nat der for sjov. Eller Bellevue Camping. Men jeg vil ikke fortælle på video, hvornår jeg tager afsted. Og hvornår jeg er til forskellige campingpladser. Det vil jeg ikke gøre.
Nej, jeg tænker på, hvis jeg er på en campingplads, som ikke begynder at opleve video, at nu er på den campingplads. Hvis har nogle tossemennesker begynder at komme og lave herværk mod mit telt og ødelægger mit telt og sådan ting. Det er der nok nogen synes, det kunne være sjovt. Ellers var der også en campingplads i Bellevue, inde i København, i Brønshøj. Det er så nok en bedre mulighed. Det kan være, at den er indhegnet. Så er alle mulige fremad, kan gå ind. Det kan de godt nede i Chardonnay, tror jeg alle. Det kan bare være ind fra gaden, der er ikke noget hegn eller noget. Yes, det var jeg høre om. Det kunne jeg jo ringe og høre, om de har hegn om. Om de har nattevagt på, og om der er deres sikkerhed. Ja, den der Bellevue campingplads, eller nu hedder, den ligger jo midt inde i København, Brønshøj. Så det er jo da ikke særlig rart, hvis der er alt muligt mærkeligt. Fulde mennesker, der kan vade ind om morgenen og om natten. Men jeg har ikke rigtig set Netflix i dag. Jeg var optaget af Twitter. Og jeg ved ikke, hvad jeg lavede i dag, men det er jo fint nok, dagen er gået. Og klokken 7. Så vil jeg se videre af den der The 100. Jeg blev færdig med den der American Horror Story i går. Ja, det er sæson 8, den kunne jeg godt lide. Men at man skal se de andre sæsoner, det hænger sådan lidt sammen. Det der, jeg kunne ikke lige rigtig huske det. Det er jo problemet, hvis man har set tv-serier et år siden eller to. Og der kommer så en ny sæson, så kan man jo ikke rigtig lige huske. Der kommer en sæson 2 af, der hedder Mindhunter på Netflix, og jeg har åbenbart set sæson 1, jeg kan ikke huske det. Så det vil jeg se bagefter. Jeg er også i gang med den, der hedder Lucifer, som er mega lang. 4-5 sæsoner. Men ja, den er lidt fjollet. Det handler om en mand, som er djævelens søn, som bor i Los Angeles. Den er lidt fjollet, men nu har jeg jo set. Jeg har set. Jeg husker, jeg snakker så langt. Jeg prøver at spise. Jeg prøver så godt, så hurtigt jeg kan. Jeg spiser ikke så hurtigt. Men det skal jeg også have købt, sådan et 3 liter transportabelt toilet. Sådan et portabelt toilet. Det koster som egentlig ikke sådan overdrevet meget. Det koster selvfølgelig 1.000 og 2.000, man skal have en god en. Så det tænker på, at jeg godt vil have et toilet. Altså virkelig, hvis man skal i en nødstilfælde, hvis man skal bumme lukken, kan man altså godt sidde i sådan et apsis. Og så have sådan en, jeg skal også købe en skov, man kan folde og grave. Der
Der skal selvfølgelig ikke stå et toilet fast. Det er bare sådan til nødtilfælde, hvis man virkelig ikke kan holde sig. Så tror jeg, man vil sætte stor pris på toilet. Nej, de er jo lavet med, de gode af dem har jo skyld. Der er batteri i, og så er der vand, sådan som man midt i toilet. Så. Man kan få sådan et opbevaringstelt. Det er sådan en lille højt telt, det kan man bruge som et toilet. Ligesom sådan en lille dag, sådan ude, ligesom på landet. Hvor man har sådan et toilet med hul i jorden. Det kunne man godt. Jeg skal lige finde ud af, hvad sådan et vejer. Det smager fint, men det er simpelthen rødkål, jeg skal have. Det passer meget fint, det rødkål. Lad os komme ud. Det blev så en lang video, beklager meget. Nogen synes, det skal, det er meget sjovt. Når jeg laver det der aften, så må jeg bare sidde og snakke. Lad os komme ud her. Splitter igen ved 30 minutter. Ja, det er om 2 minutter. Vi har faktisk kun 2 minutter. Så lad os komme ud herfra. Oh, ja. Siger der 81. Jeg tror, den kører nu. Men det smager godt. Jeg vil lige vente med at skylle det her af, fordi videoen er ved at splitte. Og det skal jeg huske at købe, det rødkål. Rødkål og ris, som passer meget fint sammen. Og jeg tror lige, vi skal have en chat vand mere. Lidt her cola. Så lad os få åbnet vinduet igen her. Men det er gode mængder aften. Jeg ved ikke mere, hvad jeg skulle lave videoen. Jeg skår. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave video om. Yes, vi har et minut. Ja, det splitter faktisk ved 31. Yes, jeg vil se den der The 100, som faktisk er klar her. Den er her. Yes, sæson 2, episode 10. Yes, The 100, sæson 10. Der er... Yes, der er 16, så det bliver jeg ikke færdig med i aften. Så vil jeg... lige på kopier det her. Kan I have en god mandag aften, kom godt gennem natten. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave video om mere. Men jeg fik lavet en del video i dag, det er fint nok. Yes. Godt.